Tak fordi I er kommet, og velkommen til. I dag der vil Majid og jeg fortælle lidt om erhvervsemballage og producentansvaret for emballage. Vi skal lige have denne her til at gå videre. Sådan der. Planen for i dag er, at vi først har en lille introduktion og et par spørgsmål. Så har vi lige en lille disclaimer, og så vil vi præsentere os selv. Så vil vi sige noget om producentansvaret, hvordan vi arbejder med emballage, og så tager vi spørgsmål til sidst. I kan godt i løbet af webinaret kan I godt stille spørgsmål, og så vil jeg se det hos mig, og så kan vi tage noget af det lidt løbende, og noget af det vil vi følge op på til sidst. Sidste gang der var der ret mange spørgsmål, så hvis ikke vi når det hele i dag, så prøver vi også at følge op på de her spørgsmål ved næste webinar. Så vi håber, at I det mindste får svar på nogle af jeres spørgsmål og bekymringer. Webinaret her bliver også optaget, så hvis man har en kollega, der burde se det efterfølgende, eller ikke lige får sidste del med eller andet, så vil vi også sende det til jer. Så vi går i gang. Jeg starter lige med at sende jer et spørgsmål her. Det er, hvorvidt du deltog i webinaret, vi afholdte i november. Ja. Se, der stadig er nogle af jer, der svarer derude. Okay, så cirka 50-50 er nogen, der har deltaget før, og nogen, som er med for første gang. Næste spørgsmål, det er, hvor mange tons emballage forventer I at sætte på markedet i år? Og det er på det danske marked. Der må I også gerne give jeres bedste bud. Hvis I ikke ved det, så skriver I bare et spørgsmålstegn. Og et sidste lille spørgsmål, inden vi starter i dag, det er, hvor mange forskellige markeder I leverer til i dag. Yes. Okay. Super godt. Meget interessant viden for os. Og det prøver vi lige at have lidt med i baghovedet, når vi går videre i dag. Til dem af jer, som deltog ved første webinar, som vi holdt i november, så ved vi nu, at det er cirka halvdelen af jer, så vil vi holde en lille introduktion af, hvem Majid og jeg er, og hvem vores virksomhed er. Så det vil måske være en lille gentagelse for jer. Og til alle jer, der så ikke deltog på webinaret i november, så vil I måske opleve, at der er nogle relevante emner omkring producentansvaret eller dele af lovgivningen, som vi så ikke har med i dag. Og det kan fx være sådan, hvordan er det nu med tidslinje for implementeringen af producentansvaret? Hvordan var det med bagatelgrænsen osv.?
Og her kan vi så anbefale, at I hører første webinar, for det er noget af det, vi ikke kommer til at gå igennem i dag. Vi vil efter det her webinar, så vil I også få tilsendt det seneste webinar. Så hvis der er noget der, I føler, I mangler lidt i dag, så er det fordi, I ikke har deltaget i første omgang. Eller fordi det måske er noget af det, vi holder et webinar på et senere tidspunkt. Yes. Jeg hedder Christine. Det er mig, der har sendt jer mails. Jeg sidder som Business Development Manager her i Force Technology, hvor jeg sidder med det strategispor, vi har, som vi kalder ressourcer og cirkulær økonomi, og som handler om bæredygtighed i bredere forstand. Jeg har en baggrund fra Copenhagen Business School, men hvor jeg så har taget speciale i innovation og cirkulær økonomi. Og sammen med alle de gode erfaringer, vi har fået fra mit arbejde her i Force Technology, er det noget af det, vi bringer på banen i dag. Min opgave er at hjælpe Force med at hjælpe jer med at bidrage til industriens grønne omstilling. Så hvordan er det, at vi kan bruge vores faciliteter og vores eksperter til at hjælpe jer med den grønne omstilling? Og Majt, vil du så sige lidt om dig selv? Vil jeg gerne, tak for det. Jamen, jeg hedder Marit Ridersdal, jeg er udviklingskonsulent hos Vana, Dansk Emballageansvar, som er en relativt nyoprettet eller ny virksomhed i det danske erhvervsliv. Vi er en kollektivordning, som skal hjælpe de danske virksomheder med at leve op til de forpligtelser, der kommer under producentansvaret. Vi kan hjælpe med at overtage nogle af forpligtelserne på jeres vegne. Ja, og dermed hjælpe jer til at sørge for, at I simpelthen gør det, I skal under den nye lovgivning. Min baggrund er fra affalds- og ressourcesektoren, så jeg har lidt et indblik i både primært, hvad der sker, når jeres emballagematerialer bliver til affald, og hvordan vi så håndterer dem derfra. Og nu dykker jeg også ned i producentansvaret, og hvordan vi hjælper alle de mange tusind virksomheder med at komme godt i gang. Perfekt. En lille smule om, hvorfor det er, at vi er gået sammen, og hvorfor mig og jeg, vi sidder her sammen i dag, så kan man sige, at det handler om, at vi har nogle fælles værdier. Vi er begge sat i verden for at bidrage til dansk industri, og sådan at I som virksomheder i Danmark kan leve op til både de nationale og de internationale krav, der er. Alt overskud går også tilbage ind i virksomhederne til at kunne sikre jeres udvikling og forandring. Og hvor at Vana ved en hel masse om lovgivningen og systemet for rapportering, så ved vi i Force Technology en hel masse om testmuligheder, materialer og hvordan vi regner på bæredygtighed. Så på den måde, så mener vi, at vi komplementerer hinanden rimelig godt. En lille smule om Force Technology, inden vi går i gang, og inden det bliver Vanas tur, så kan man sige, at Force Technology, vi er sat i verden for at hjælpe virksomheder med at blive teknologiske og bæredygtige frontløbere, og til gavn for samfundet i sin helhed. Vi er en teknologisk rådgivning og servicevirksomhed, og det vi arbejder med er at muliggøre brugen af ny teknologi ude i industrien, ved at kunne teste, om det er sikkert, og ved at kunne rådgive om, hvordan og hvorledes man går til et nyt marked. Vi blev etableret tilbage i 1940, og siden da er hjulpet, som der står her, på tværs af mange teknologiske transformationer. Vi startede som en svejsecentral, og har siden været med både igennem olie til vinden, og er stadig med til at benytte ny teknologi, så at vi også i fremtiden kan være et land med en god industri derude. Vi er næsten 1000 medarbejdere, og så noget af det, der gør os lidt specielt, er, at vi har alle de her unikke faciliteter, som vi kalder det. Det kan være lige fra, at vi kan fryse kampvogne ned til minus 60 grader, så meget stor skala klimakamre, til at vi sidder og kigger i mikroskoper. Så det spænder meget, meget bredt. Vi er en del af det her GTS-netværk, som består af de her 7 virksomheder, især over til højre. Man kan sige, at det GTS-virksomheder er, at de er delvist finansieret af staten, og de er sat i verden for at gøre det muligt for flere virksomheder at anvende ny forskning og ny teknologi. Så det er den her praksisnær forskning, at vi arbejder med, og prøver at bruge det i vores rådgivningsaktiviteter.
I forhold til, hvad vi laver på det her cirkulære økonomi, bæredygtighedsspor, så er det primært del i de her tre ben. Så vi laver både en hel masse inden for dokumentation af bæredygtighed. Der er der både livscyklusvurderinger herunder LSA, EPD'er, klimaregnskaber osv. Vi laver også CO2-verifikationer op imod EU-kvotelovgivningen. Vi arbejder med ledelsessystemer og auditorer på mest relevant for bæredygtighed, både ISO 14001 og 50001, energiledelse og miljøledelse. Og så laver vi selvfølgelig rådgivning baseret på al den her viden, der er tilgængelig. Inden for bæredygtige produkter, når man kigger ned i dem, så laver vi design reviews, hvor vi sætter forskellige eksperter sammen for at sige noget meningsfuldt om et produkt. Vi laver også noget som accelereret levetidstest, hvor man kigger på, hvor lang tid et produkt kan holde. Og over i produktionerne kigger vi ind i, hvordan man kan benytte røntgen for at minimere spild, eller hvordan man kan 3D-printe. Så det spænder meget bredt, men fælles for dem alle sammen er, at vi prøver at bruge vores testfaciliteter, og vi har en hel masse eksperter inden for de her områder, og det er også det, vi kommer til at tale om lidt senere i dag. Og nu til det, I er kommet for, så at sige. Det, vi skal snakke om i dag, er jo producentansvaret for emballage, og man kan sige, at det er jo sat i verden, fordi at emballageaffaldet er steget mere end 20% i løbet af de sidste 10 år. Det har EU besluttet sig at gøre noget for. Så de har gennem lovgivning ville sikre, at man benytter mindre emballageaffald, mere genbrug, mere genopfyldning, og man gerne vil have de her genanvendelige emballager. Så Marit, vil du fortælle os lidt mere om lovgivningen, når det kommer til erhvervsaffaldet? Det skal jeg i hvert fald prøve på at gøre. Og det virker her. Jeg starter lige med at komme med en lille disclaimer, fordi som I måske hørte på det første webinar, vi holdte, så er der basically ingen lovgivning udgivet på nuværende tidspunkt på det her område. Så det eneste, vi har, når vi baserer vores viden og fortæller virksomheder om, hvad der kommer, det er en politisk aftale fra sidste år, fra midt i sidste år, og altså en hensigtserklæring om, hvad man ønsker med producentansvaret. Og så er det et udkast til en del af bekendtgørelsen, til første del af bekendtgørelsen. Og her sidder vi faktisk lige nu og venter på en revidering af den bekendtgørelse, for vi ved, der er nogle ting, der har skulle opdateres. Så vi sidder altså og snakker om ting, som er i noget, som er i udkast. Vi har den fornemmelse, at det er sådan rimelig meget, sådan det kommer til at se ud, når vi ser de endelige udkast, men der er nogle gråzoner, vi afventer noget revidering på endnu. Så det her, når vi taler, er det altså vores fortolkning af en endnu ikke godkendt lovtekst. Og det kan ændre sig med tiden, hvis der kommer nye definitioner, eller nye afklaringer, eller en ny forståelse, som Miljøstyrelsen har en anden forståelse af, end vi har forstået. Bare så I har det i baghovedet, når vi går igennem det her. Der er ikke noget, der er skrevet i sten endnu, men det er for at give jer et præg om, hvor vi regner med, at vi er på vej hen, og hvad I allerede nu kan begynde at forberede jer på. Men hvis usikkerhedsmargen i. Hvis I var med sidst, så I mine næste to slides også. Jeg har bare lige taget dem med for en lille reminder. Det, som virksomhederne i hvert fald skal starte med at kigge på nu, det er, hvor i emballageflådet man har et ansvar under producentansvaret. Vi har definitionen herude til, det må være til venstre. Her kan man ligesom kigge lidt ind i, hvis man tænker, at man falder ind under nogle af definitioner, jamen så er man nok omfattet producentansvaret. Tegningen over til højre, skulle gerne prøve at gøre det lidt mere simpelt. Sætter man private label produkter på det danske marked? Er man produktproducent og sætter produkter på det danske marked? Importerer man produkter, altså som er emballeret, så er man omfattet producentansvaret. Og den sidste helt over til højre, det handler mere, hvis man er en udenlandsk e-handler, der sælger ind i Danmark. Så den snakker vi ikke så meget om lige for tiden. En af de ting, I lige kan hæfte jer ved definitionerne herover til venstre, det er den, der hedder D'eren, som hedder, at man er etableret i Danmark og importerer eller fremstiller serviceemballager eller genbrugsemballager. Og markedsfører disse, så er man omfattet. Det er bare for at sige, genbrugsemballager, der er det altså producenten af genbrugsemballager, som er ansvarlig, og det kommer til at have noget at sige senere hen. Det gælder også, og det her det gælder ikke kun den emballage, vi har under primærproduktet, det gælder altså også fra transportemballager og sekundæremballager. Generelt alle de emballager, der på nogen måde kommer ind og ud af det danske marked, og som nogen har ansvar for at påfylde, og dermed er ansvarlig for. Så det gælder også, for selvom man ikke har et primærprodukt, men selvom man primært bruger transportemballager, så er man altså også omfattet, kan være omfattet.
Jeg har taget den her med, som er definitionen af markedsføring og tilgængeliggørelse i den lovtekst, vi har set. Den synes vi er ret vigtig for producentdefinitionen, og det er også her, vi hører om nogle forskellige tolkninger. For det handler om, at markedsføring skal forstås som en første tilgængeliggørelse af et produkt på det danske marked. Og en tilgængeliggørelse på markedet er levering af et produkt med henblik på distribution, forbrug eller anvendelse på det danske marked som led i erhvervsvirksomhed, hvad enten det sker med eller uden vederlag. Så markedsføring behøver altså ikke kun betyde, at man har sat en vare, som er emballeret, til salg. Altså, det kan godt være, fordi den simpelthen bliver brugt i erhvervsvirksomhed på den ene eller den anden måde. Den her definition er lidt op til fortolkning, men det er bare for at sige, det er altså nogle vigtige definitioner at have sig med, når vi snakker om det her med markedsføring i Danmark. Det, jeg også synes, der er vigtigt at tale om, når vi snakker om producentansvar på erhvervsemballager og erhvervsaffald, som er det, vi skal snakke om i dag. For vi oplever rigtig meget, at mange virksomheder stiller spørgsmålstegn ved, hvorfor de både skal registrere nogle erhvervsemballager, som de får ind i virksomheden, men som de jo også betaler for at få hentet, eventuelt på egen matrikel. Ikke? Altså de fleste virksomheder betaler for at få hentet deres erhvervsaffald, og det skal I fortsætte med. Det, jeg lige vil starte med at sige, kan lige se, om den virker her. Ja, der var en lille streg. Det er, de her to ting, de lever altså ved siden af hinanden og har en relation til hinanden, men det er altså to forskellige regnskaber, vi arbejder med. En virksomhed er ansvarlig for de produkter, som man qua producentansvaret sætter på markedet, men man er også ansvarlig for, som man altid har været, at få afhentet sit emballage, altså sit affald, sit erhvervsaffald, som jo også kan indeholde emballager. Vi dykker lidt mere ned i løbende, hvordan de her to ting hænger sammen. Det er bare for at sige, de her to regnskaber skal I stadigvæk forholde jer til og, hvad kan man sige, opfylde fremadrettet. Det svinger lidt. Sådan der. Vi starter med at snakke om producentansvaret på de her B2B-emballager eller transportemballager, og så dykker vi lidt ned i det her med affaldshåndteringen bagefter. Fordi for erhvervsemballager kan man være ansvarlig på forskellige måder. Man kan være ansvarlig, når vi snakker om import. Jeg har taget udgangspunkt i, jeg håber, I kan se min mus her, nu har vi kaldt det en shampoo-producent, som er her i midten. Shampoo-producenten importerer nogle forskellige produkter, som de bruger i deres produktion af shampoo. De produkter, som de importerer, er emballeret i sig selv, og de kommer i noget transportemballage. Når det bliver hentet ind over grænsen, så bliver man importansvarlig for de her ting. For man kan sige, når man så kommer herover, jamen så bliver de her emballager brugt i produktionen, og de bliver til erhvervsaffald. For de her emballager er vores tolkning, at man bliver ansvarlig. Altså skal de rapporteres ind i producentansvaret. Altså shampoo-producenten har jo så produceret noget shampoo, som er en emballage, en shampooflaske, og har så igen noget transportemballage her, noget erhvervsemballage, som der bliver påfyldt for at sende det videre ud på det danske marked. Det skal også rapporteres til producentansvar. Det er lige præcis i den her, det er bare lige at knytte en kommentar til det. Her hører vi nogle forskellige tolkninger. Der er nogen, der ikke mener, at man skal tolke ud af, at erhvervsemballagerne, som bliver hentet ind her, eller hvad hedder det, transportemballagerne, som bliver hentet ind over import, er virksomhedens ansvar her. Vi har svært ved at gennemskue, hvordan vi i så fald skal sørge for, at nogen kommer til at betale for de her emballager. For de skal jo betales under producentansvaret i Danmark, af producenter i Danmark. Men det er altså vores tolkning, og det er i hvert fald noget, I allerede nu kan begynde at gøre jer selv bevidste om. Hvad er det for nogle emballager, der ryger ind og ud? Og så afventer vi den endelige definition og Miljøstyrelsens afgørelse om, hvordan og hvorledes man er omfattet for de her produkter. Men det er bare for at sige, importerer man emballager, er du ansvarlig for de importerede emballager, og du er også ansvarlig for de ligesom nye emballager, du putter på markedet. Og det er også transport, altså erhvervsemballagerne. Og du er her, også... Ja. Her der mener du import ind på det danske marked? Ja, eller er det altså ind import på det europæiske marked? Ind i Danmark. Fra hele verden. Det er fra ikke hele verden marked. Og ind i Danmark. Præcis. Import ind på det danske marked. Mm. Yes. For importbegrebet, jeg prøver lige at skifte igen. Sådan der. For import kan man også være ansvarlig på en anden måde. Fordi det her, det var ligesom scenariet, hvor du hiver nogle produkter ind, som du bruger i din produktion, og dermed skaber noget emballageaffald. Du kan jo også importere
shampoo-producenten her. Nu har jeg skrevet, importerer også parfume. Det er nok, fordi jeg ikke kunne finde et ikon, der var en parfumeflaske. Men de importerer altså helsekostprodukter. Lad os sige, det var det. Det er det lille pilleglas, jeg har lavet som ikon her. Her importerer man jo fra anywhere i verden ind på det danske marked, hvor emballagen jo så bliver til affald. Importerer man pilleglas, eller pilleemballagen her, og transportemballagen til at flytte den her emballage ind i. Det bliver man ansvarlig for. Så har jeg herover lavet en lille ny hvid kasse, der hedder, nu har du hævet den her transportemballage og helsekostproduktet ind i Danmark, og bliver dermed ansvarlig for det som importør. Men der kan jo ske en ompakning i processen her, hvor du tager pilleglassen ud af den transportemballage, du har fået det ind på, putter det i noget ny emballage og sender det videre ud på det danske marked. Så er man også ansvarlig for denne emballage og registrerer den. Godt. Beklager, det går lidt langsomt. Jeg skal lige have trykket dem her med. Sådan. Den her har jeg mest taget med for lige at lave forskellen mellem, hvor et sted, hvor man som virksomhed, der får nogle emballager ind i sin virksomhed, ikke nødvendigvis er ansvarlig for emballagen. Fordi shampoo-producenten hernede kan jo også godt bede en dansk leverandør på det danske marked, som siger, at her er en dansk helsekostproducent, der producerer nogle helsekostpiller. Jeg vil gerne købe nogle af dine produkter og markedsføre dem gennem mig, altså sælge dem videre. Her bliver det altså den danske producent af helsekostprodukter og dertilhørende emballage, som bliver ansvarlig for primæremballagen og for den transportemballage, som de ligesom sender hen til shampoo-producenten. Shampoo-producenten kan herfra jo godt sige, om vi vælger at ompakke, vi vælger at putte de her produkter i en ny kasse og sende dem ud på markedet. Så for den her ompakningsemballage kan de så gå hen og blive ansvarlige. Men for at gå tilbage til den danske producent, her vil de jo være de første, der markedsfører eller tilgængeliggør på markedet de her produkter, som de sælger. Derfor bliver det deres ansvar at indberette i producentansvaret disse emballager. Jeg håber ikke, jeg har tabt jer alt for meget allerede, for det er lidt komplekst, og der er masser af gråzoner endnu. Men det er i hvert fald sådan her, man kan begynde at forstå de flows, emballagerne flyder i rundt omkring i Danmark. Jeg kan gå videre. Sådan der. Netop som sagt, der findes mange forskellige salgsmetoder. Der findes mange forskellige måder, hvor hvad kan man sige, ansvaret for emballagen flyder rundt, når man sælger ind og ud af landet og rundt i Danmark, og om man er lagerførende, eller om man er producent, eller om man bare er trader, eller hvordan man er. Så det vil være meget afhængigt af den enkelte køber-sælger-situation. Så bare fordi jeg har lavet en beskrivelse her, det er altså ikke ens betydende med, at du en til en kan gå ind og tage den og putte den på din egen virksomhed. Vi vil rigtig gerne lave nogle lidt større scenarieanalyser, for vi snakker med rigtig mange virksomheder, som fortæller os om forskellige måder at forstå det her på. Men vi vil så gerne se det nye reviderede udkast til bekendtgørelsen, for vi har en fornemmelse af, at vi har strammet lidt op på den her procentdefinition, der måske gør det nemmere for os at lave noget mere klart, når vi kigger på de her scenarier og definitioner. Så hvis I sidder med en kæmpe frustration over, at det forstod man slet ikke, eller sådan ser det overhovedet ikke ud hos os, og hvad så med det her, så kan det sagtens være, at det er fuldstændig rigtigt. Det er simpelthen fordi, der er mange ubekendte endnu. Majt, inden du lige går videre, så tager vi et enkelt spørgsmål. Hvis man nu som shampoo-producent sender noget ud af Danmark, så jeg sælger det til det tyske marked, hvad så? Jamen, man er forpligtet i, man har internationale forpligtelser, kan man sige. Men det, du sender ud af landet, har ikke, så at sige, relevans i det danske producentansvar. Så kan det være, at du skal undersøge, om du er ansvarlig i det tyske producent, under det tyske producentansvar. Men det, vi taler om her i Danmark, det er kun emballager, som på en eller anden måde bliver tilgængeliggjort på det danske marked. Så vi kan igen snakke om, producerer du en shampoo, som du sender til et lager, som du er i Danmark, for at have det opbevaret, inden du sender det videre, og her er noget emballage, altså noget transportemballage, noget erhvervsemballage, som bliver til affald, jamen så kan du være ansvarlig for den del. Men for det, du ligesom får selve shampooflasken, den ender jo ikke i Danmark. Den sender du ud af landet, så den skal du ikke registrere i det danske producentansvar. Vi taler kun om emballager, som ender på det danske marked, når vi snakker om den her registrering. Og en sidste lille kommentar, du lige kan lave, det i forhold til private label. Så hvis jeg som private label sælger en shampoo, hvad så?
Så er det private label, der er ansvarlig for hvad kan man sige, primær produkt, primær emballagen i hvert fald. Igen hænger vi lidt ind i en gråzone, fordi med transportemballagerne for private label, der har vi lidt svært ved at tyde, hvor ansvaret skal ligge, fordi det er jo private label, der ligesom ønsker produktet markedsført og sendt rundt, så man kunne argumentere for, at ansvaret for transportemballage også skulle ende hos dem, men det er jo en anden virksomhed, som reelt set påfylder hvad kan man sige, transportemballagen med shampooflasken, fordi en private label får jo andre til at producere for sig, vil ofte få andre til at producere for sig, så her er nogle gråzoner. Men private label har ansvar for egne produkter. Det er ligesom sådan en tommelfingerregel, hvis man igen går tilbage og læser producentdefinitionen. Yes. Super, tak for det. Ja. Nu hoppede jeg lige lidt frem og tilbage her, men det jeg bare lige vil sige, og grunden til, at jeg nævnte det her med genbrugsemballager i starten, det er fordi, at europaller, det er jo også en erhvervsemballage eller en transportemballage. Det er jo teknisk set et genbrugssystem, en europalle. Derfor skal det ikke rapporteres i 2024-registreringen. Både fordi vi ikke forholder os til genbrugsemballager i 2024, men også fordi der sidder et forhandlingsudvalg, eller der sidder et udvalg og snakker lidt om, hvordan man i det hele taget skal håndtere genbrugssystemer, men også generelt europallerne, fordi det er jo et globalt genbrugssystem. Så der er ikke helt blevet knækket en kode for, hvordan de skal håndteres. Det er en god idé at vide, hvor mange man har, hvor mange man har for ind og ud, men det er altså ikke noget, I skal rapportere på i 2024, og det er ikke på genbrugssystemet. Generelt. Vi skal nok til, når vi ved mere. Jeg skal dog sige, har man andre typer pal, andre typer engangspaller, som ikke indgår i det her genbrugsløb, så skal de altså registreres. Og jeg forsøger at hoppe videre. Sådan. Jeg snakker lidt om, hvordan man med de her erhvervsemballager og transportemballager kan blive omfattet under producentansvaret. Så nu tænker jeg, at vi går lidt videre til at snakke om hvordan I skal forholde jer til det erhvervsaffald, I jo stadigvæk skal sørge for, I får afhentet fra egen virksomhed. Sådan der. Grunden til, at vi stadigvæk skal forholde os til den her ordning for erhvervsaffald i Danmark, det er fordi man overordnet set i Danmark har valgt en form for todeling på vores håndtering af erhvervsaffald. Husholdningsaffald, hvor der jo også ender en masse emballage, som bliver omfattet af producentansvaret. Det taler vi ikke om i det her webinar. Men for husholdningsaffald, der har ordningen indtil videre været, at kommunerne stod for alt affaldshåndtering. Under producentansvaret, der vil kommunerne fortsat stå for indsamlingen af affaldet. Men lige så snart det er indsamlet, så vil sortering og oparbejdning, som bliver det ansvar, der kommer til at pålægge en producent af emballage, det vil tilfalde en kollektivordning. Så det vil altså sige, at her er det kollektivordninger, der får ansvaret for affaldet, efter det er blevet indsamlet. Altså sådan rent praktisk. Skal vi stå for at lave udbud og sende det til sortering og til oparbejdning? For erhvervsaffaldet har man i Danmark konkurrenceudsat det her marked. Det vil sige, at det bliver håndteret af private affaldsindsamlere, og det vil det fortsætte med at gøre. Indsamling, sortering og oparbejdning vil stadigvæk ligge hos de private affaldsindsamlere, de private transportører, men de får så refunderet deres omkostninger forbundet med emballageaffaldet hos en kollektiv ordning. Det vil sige, at de henter alt affald. For den del, som er emballage, bliver de refunderet af en kollektiv ordning, fordi en producent jo har skulle betale for, at, hvad kan man sige, at deres emballage, at på de emballager, de har markedsført. Det er super komplekst, det ved jeg godt. Og de sidder stadigvæk, der sidder et forhandlingsudvalg og bokser lidt med at finde ud af, hvordan man skal lave de her nøgletal og den her beregning. Men det er altså derfor, de her to ting alligevel kommer til at hænge lidt sammen, når vi snakker om erhvervsaffald og producentansvar. Så. For at gøre det super komplekst, så er det den her tegning, som ligesom var den mest simple måde, vi ligesom kom frem til at kunne tegne op, hvordan producentansvar og erhvervsaffald hænger sammen. Fordi hvis vi tager virksomheden her i midten, lad os kalde det shampoo-producenten, vi er jo gået igennem tidligere, hvordan den her shampoo-producent kan blive ansvarlig for erhvervsemballager i underproducentansvaret, og hvad der skal registreres i en underproducentansvar. Så man kan sige, det er de orange pile her til venstre. Der er noget data for noget markedsført emballage. Det skal over til dem. Og det får de tilsvarende en regning fra en kollektivordning fra Vana, som siger, fint, I har markedsført den her mængde emballage, det er vi på baggrund af vores udbud fundet frem til, koster det her, det er den regning, I får.
For pilene herover på den anden side, til højre side, der kan man sige, jamen der er nogle emballager, som er blevet markedsført, som er blevet tilgængeliggjort emballage på det danske marked. Derudover har de i pilen nedenunder her noget emballageaffald fra egen virksomhed. Det kunne jo for eksempel være, at der har været noget emballageaffald i forbindelse med egen produktion. Det skal de fortsat selv sørge for at indhente, få indhentet af en affaldstransportør og betale affaldstransportøren for at indhente det her affald. Det der er forskellen, det er, at affaldsindsamleren kan nu gå til kollektivordning og sige, godt, for de her virksomheder har jeg indsamlet så meget emballageaffald og får dermed en refusion for det. Det er derfor, vi har lavet den her lille dollartegn med kryds over. Det betyder altså ikke, at du ikke skal betale noget. Det betyder bare, at din regning gerne skulle blive mindre, for affaldsindsamleren er jo blevet kompenseret for den del, som var emballageaffald. Så det er lidt det her med at sige, at med den ene hånd betaler du for dit emballageaffald nu over til en kollektivordning, og med den anden hånd, som er erhvervsaffaldet, der bliver regningen jo så bare skulle gerne blive det billigere. Jeg håber, det giver nogenlunde mening. Og for den sidste del af tegningen, der handler det jo så bare om, jamen de emballage, du har tilgængeliggjort på det danske marked, bliver jo også til noget erhvervsaffald. Så det vil sige, at den virksomhed, der får erhvervsaffaldet herover, jamen skulle jo også gerne få en billigere regning fra deres affaldsindsamlere, fordi de igen, for det emballageaffald, bliver refunderet af en kollektiv ordning. Så. Nu skal jeg lige se, om jeg havde flere slides. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg håber, det her... Jo, det havde jeg faktisk. Der var lige en kort opsummering. For at vende tilbage til starten. Det handler altså om, at har to regnskaber, som hænger sammen på en måde. Men I skal stadigvæk forholde jer til dem som to forskellige regnskaber. De hænger ikke sådan en til en sammen. Men der skulle gerne være noget i den ene, der bliver dyrere, fordi I bliver ansvarlige for de markedsførte emballager. Samtidig med en anden gerne skulle så blive lidt tilsvarende billigere. Fordi de mængder af emballage, I har jeres erhvervsaffald, skal I helst ikke betale for. Fordi det skal ligesom refunderes hos den private indsamler. I skal betale for virksomhedsaffald. I skal betale for det emballageaffald, som I markedsfører. Også B2B-emballagerne, transportemballagerne, erhvervsemballagerne. I skal også sørge for at organisere og få afhentet eget erhvervsaffald. Men jeg håber, at det giver mening, at jeg gentager mig selv rigtig mange gange, for det er komplekst det her. Den private affaldsindsamler bliver kompenseret for mængden og bør give en billigere regning. Så ledes forvirret på et højere plan, håber jeg ikke. Men det var det, jeg havde med i forhold til den forståelse, vi har på nuværende tidspunkt for producentansvar på erhvervsemballager og affaldshåndtering af erhvervsaffald i samme ombæring. Jeg ved ikke, om der er kommet nogle spørgsmål ind. Jeg tror, at vi lige går lidt videre, og så tager vi spørgsmålene til sidst. Super. Ja. Så I arbejdet med emballage, hvad kan vi så gøre? For og hele humlen med den her del handler om, at opdateringen af emballagen gerne skulle ske, uden at gå på kompromis med produktet eller med forbrugerens sikkerhed. Så hvordan kan vi faktisk gøre noget anderledes for miljøet eller for den økonomiske upside, der gerne skulle være ved det, uden at man som virksomhed kommer til at få høje garantiregninger, eller produkterne ikke når sikkert frem. På mange måder handler det om at kende produkternes behov og emballagens funktion ud igennem sine værdikæder, og så handler det om at kunne tage nogle velovervejede valg. Og det her, at vi gerne vil fortælle lidt om nogle af de løsninger, der er, så man ikke først står med det hele, ændret, valgt en ny emballage, og så har man ødelagte produkter. Når vi snakker om erhvervsemballage, så er det jo de her ting. Nu har Maja da også lige fortalt lidt om nogle pilleglas og nogle papkasser, men man kan sige, at det er jo emballage i en bredere forstand. Man kan også sige, at det er meget det, som ikke nødvendigvis indeholder så meget branding eller ender hos forbrugeren. Hvad sker der imellem de parter? Vi har lige prøvet at skitsere, hvad er det egentlig, at en emballage primært kommer igennem, og hvad er det, den skal kunne håndtere, og hvilken funktion er det igennem denne her kæde, som man skal være opmærksom på. Der vil være herover, når man kigger internt, inden at produkterne overhovedet forlader egen
organisation, så vil der være en håndtering på et lager og noget intern logistik. Der vil være noget behov i forhold til at kunne adskille, hvad er det for nogle produkter, og hvordan bliver de opbevaret. Så vil transporten foregå for eksempel ved lastvogn, ved tog, ved fly, ved ski. Det vil også betyde, at den emballage, man vælger, skal kunne håndteres igennem de her forskellige typer af transportmidler. Når vi så kommer ud til, at det kommer videre i systemet, så vil det på en eller anden måde skulle sorteres enten manuelt eller automatisk. Der vil være noget der, at man kan overveje som virksomhed, hvordan kan det nemmest gøres? Hvordan passer det ind i nogle etablerede systemer? Der vil også være en eller anden form for udbringning. Det kan enten være til en privat i sidste ende, eller det kan være til en anden virksomhed. Den her udbringning kan igen ske med nogle andre transportmidler senere i værdikæden. Det kan være efter denne her ompakning er sket, så skal produktet stadig kunne holde til det. Og ude hos kunden, som i nogle tilfælde af virksomheder, så vil der også være noget intern logistik. Der vil være noget opbevaring. Sker det i et lagerhal, eller sker det udendørs, så vil man skulle tage nogle forskellige valg. Ligesom at der vil være et eller andet tidsaspekt i, fra man producerer et produkt, til at det i sidste ende skal benyttes, eller skal videre fra det produkt. Så der er ret mange ting, at man skal overveje i forhold til, hvad er det, at produktet og emballagen skal kunne holde til. Og det her, at en påvirkning kan være noget af det, man prøver at simulere, inden at man går en bestemt vej. Så hvad er det faktisk, at det kommer til at udsættes for, baseret på ens egentlige rejse? Og hvordan kan man så arbejde med det? Og det er noget af det, vi i Force Technology arbejder en del med. Det her, det er det, som et testprogram består af, og det vil jeg lige prøve at dykke en lille smule mere ned i, så man forstår de muligheder, der er, når man faktisk går ud og skal tage en beslutning om, hvad for noget emballage man har. Så noget af det, at man kan arbejde med af de her inclined impact, der vil man vide præcis, hvad det er for en styrke, at i det her tilfælde en stablet palle bliver udsat for. Og her kan du så igen gøre det igen og igen. Du kan vælge forskellige metoder eller forskellige emballager. Og så vil det her være en standardiseret metode for, hvordan at man kan direkte sammenligne forskellige muligheder. Og for jer som virksomhed er det jo netop en måde at sige, jamen hvis vi går fra det, vi har i dag, over til, at vi gerne vil finde et andet materiale eller finde et alternativ, er det så noget, der kan holde? Er det noget, som produktet tager skade af, eller kan vi roligt gøre det? Det er også her, hvor vi tit kommer ind som Force Technology, fordi at man kan godt læse noget om en styrken hos en leverandør, for eksempel styrken af pap, men de tester ikke nødvendigvis op imod den rejse, som jeres emballage udsættes for. De tester heller ikke med jeres produkter i gennem den værdikæde. Og det er noget af det, vi prøver at hjælpe jer med at sige, jamen, hvis det her rejser over vand, kan det være, at emballagen udsættes for fugt. Hvad betyder det så, når man senere taber emballagen på gulvet? Går produktet i stykker, går emballagen i stykker. Så det er noget af det, vi arbejder med. Nogle af de muligheder, der er, det her er den samme fra før, så kører den ned og rammer en væg. Det kan man fx se, hvis man laver en hård opbremsning under transporten. Vi tester også her en drop-test, for eksempel for at simulere stød. Det kan være her, at en kurér taber dit produkt, eller at noget falder ned fra en allerede stablet palle. Vi kigger også på den her kompressionstest, hvor man prøver at sige, at når noget bliver stablet ovenpå din emballage med en vis vægt. Det kan også være på et lager. Kasser i et lager, der bliver stablet oven på hinanden, er det noget, at emballagen kan holde til? Og det er også noget, den kan holde til i en længere tid, eller med større vægt end forventet. Og så arbejder man med, hvor meget vil vi gerne have, det skal kunne holde til, hvad er vores grænser, og hvad er forventeligt, at det bliver udsat for? Ikke et særligt tydeligt billede, kan jeg se her, her prøver vi også at udsætte emballagen for klimatisk påvirkning. Det kan være temperatur, det kan være fugtighed, det kan være UV-belysning. Hvad sker der faktisk med emballagen? Og hvad kan man også forvente, at emballagen skal udsættes for?
får du noget, som, eller sidder du som producent og sender noget til Østen, jamen så vil du have brug for, at det også kan holde selv ved højere temperatur eller højere fugtighed. Og det kan man simulere ret præcist. En sidste her har vi vakuum. Det er for eksempel på flytransport. Og så har vi de her vibrationstest, hvor at man for eksempel siger, at hvis vi stabler de her og transporterer det med tog i sådan en lang periode, så prøver vi at simulere, jamen, hvad vil det egentlig betyde for de, for de ryst, at man vil opleve. Alle de her tests, det er noget, der bliver udført på den specifikke transport for et specifikt produkt, så det er altså noget, der kan gøres ret konkret i forhold til det, I sidder med. Og der vil man også kunne lave en præcis sammenligning og sige, jamen, hvis jeg vælger det her versus det her, hvad er så bedst, eller kan det holde igennem de her? Så når vi nu ved alt det her om test og muligheder, hvorfor er det så overhovedet, det er vigtigt? Hvad kan vi forvente, og hvad skal man gøre? Man kan sige, at den ene del handler jo om lovgivningen. Altså er det bare et lovkrav? Det er det, som Majd fortalte om. Hvordan man kan sige, hvordan lever vi op til en lovgivning i et, vi skal rapportere, men også hvordan kan vi minimere vores omkostninger i, i en verden med producentansvar. Det er ligesom den ene del. Det handler om at sige, hvad kan vi gøre, hvis vi bare skal være compliant. Den anden del handler også om den grønne omstilling, som rigtig mange virksomheder jo også snakker om og har ambitioner. Vi benytter jo fattelig mange ressourcer i emballagen, og for mange virksomheder, så kan det måske være nemmere at ændre praksis i emballagen, og starte der og få nogle succeshistorier i forhold til at sige, her har vi faktisk formået at minimere vores brug af ressourcer væsentligt, og dermed have det som et led i ens bæredygtighedsstrategi. Dermed ikke sagt, at virksomheder ikke skal tænke mere bæredygtigt produktdesign, men det kan være måske mere kompliceret at ændre på noget på et produkt, man har optimeret i mange år. Og der kan der måske være nogle lettere ændringer i emballagen. Så hvis man gerne vil gøre noget anderledes, så kan det i hvert fald være en god idé at overveje, hvad er det for nogle test, man gerne vil have, at et produkt skal gennemgå, før at man bare lukker øjnene og vælger noget andet, og får ændret hele sit produktionsapparat. Vi snakkede også lidt om, jamen, hvad er det så, at man kan kigge, hvis vi skal prøve at blive lidt mere konkret, jamen, hvad er det så, man kan kigge i retning af? Det kunne være for eksempel sådan noget som at reducere ompakninger mellem de forskellige virksomheder. Kan man genbruge noget af den emballage, man får fra en leverandør, inden man sender det videre til en anden? Eller kan vi bruge mindre emballage, sådan pakkefyld? Det er en ene måde. Den anden måde, det kan være i forhold til at reducere ressourceforbruget. Kan man vælge nogle mindre kasser, eller nogle kasser med færre lag? Og hvis man så gør det, skal man så bare lige have i baghovedet, jamen, hvorfor er det, man har valgt den emballage, man har? Reducerer det også styrken? Måske er det fint. Måske kan det være en udfordring for produktet. Kan man finde alternativer til de nuværende palle wraps? Kan man benytte mere genanvendt materiale ind i sin emballage? Og hvad betyder det for styrken eller for holdbarheden, når det udsættes for UV-lys for eksempel? Eller kan man også gå mod alternative materialer? En af de ting, vi for eksempel har set, og som mange virksomheder lidt kigger i retning af, det er at udskifte flamingo til pap. Og der kan I se ude i højre side nogle af de måder, man har prøvet at sige, hvordan kan vi faktisk passe på, i det her tilfælde, vin igennem sin værdikæder. Så en lille opsummering, inden at vi går mod spørgsmål. Man kan sige, at først og fremmest så skal vi så være opmærksomme på forskellen mellem erhvervsaffald og erhvervsemballage, og tænke på det som to forskellige regnskaber. Allerede nu kan det nok være en god idé at begynde at kigge ind i sin egen data, finde ud af, hvor er det, jeg får emballage fra, og hvor sender jeg det til, og hvor mange mængder, altså hvor store mængder er det.
Næste del, kortlæg dit producentansvar og forstyr på din, den har jeg lige sagt. Sidste del, test, kan bidrage til at lykkes med at ændre på emballagen, uden at gå på kompromis med produkt og forbrugerens sikkerhed. Og jeg tror, at de her ting er det vigtigste at tage med fra i dag. Så har vi lige to hurtige, inden vi går til nogle af spørgsmålene. Så der skulle gerne komme op på jeres skærm. Har I lært noget i dag? Hvor tilfreds har du været med dagens webinar? Yes. Og når vi er færdige med det, så giver jeg også lige mulighed for, at I her kan stille nogle spørgsmål, som vi så vil samle op på. Imens så tager jeg lige nogle af de spørgsmål, der er kommet. Så, den ene her, det er til dig, Majt. Skal affalds, altså skal dem, der indsamler erhvervsaffald, skal de selv finde ud af, hvor meget af den emballage, eller hvor meget af den affald, der er emballage, eller skal man også rapportere til dem? At hvad vi ved på nuværende tidspunkt, så mener jeg, at det er noget med en nøgletalsmodel. Der bliver lavet en eller anden form for nøgletalsmodel. Det har selvfølgelig sine udfordringerne, og det sidder der et forhandlingsudvalg og kigger på lige nu. Så præcis hvordan de der, altså vi har det sådan ligesom i rammesætning, det er sådan her, det kommer til at se ud i praksis, og helt ned på dagligdagsniveau, der kender vi ikke endnu præcis, hvordan det skal håndteres. Men jeg ved, der har været snakker med nøgletalsmodel for mængder. I forhold til, hvis man benytter genbrugsmaterialer, hvordan bliver det så medtaget i det her regnskab? Og det kan måske være noget af det, som vi har udladt lidt af en årsag. Det handler om de her miljøgradueringer, som der vil komme ovenpå, hvor man vil prøve at prioritere, er du lykkedes med at bruge nogle alternative materialer? Har du brugt genbrug, eller kan du facilitere genbrug i en højere grad? Der vil der komme nogle, forventeligt komme nogle miljøgradueringer, som netop tager højde for nogle af de her ting. Det er også noget af det, der endnu mangler afklaring ned fra EU. Ja, og både også, at man lige skal holde tungen i munden, når det kommer til genbrug og genanvendelse, fordi hvis der bliver talt om genanvendt indhold i materialer, så er det én ting, men det er så genanvendt indhold. Genbrug er jo, når du tager en emballage tilbage og bruger den en til en, uden at ændre på den. Så det er jo et genbrugssystem, hvad kan man sige, et lukket loop. Det er bare for at have de to definitioner altså adskilt. Hvad er fordelene ved at melde sig ind i en kollektivordning? Kan du sige noget om det? Hvor er det, at I kommer ind, og hvorfor giver det mening? Altså, kollektivordningerne bliver nødvendige. De er jo en, hvad kan man sige, de er nye i Danmark, men de er bestemt ikke nye, når det handler om producentansvar. Alle andre lande, der har producentansvar, hvilket er alle andre lande i EU, der er kollektivordningen i den ene eller den anden form, den aktør, som står for at hjælpe virksomhederne med deres producentansvar. Det, der jo kommer til at blive pålagt virksomheden, det er de økonomiske, juridiske og praktiske opgaver, forbundet med indsamling, sortering og oparbejdning af eget emballageaffald, eller det markedsførte emballageaffald. Det kan være svært at leve op til alene som virksomhed, og skulle gå ind og sørge for at få indsamlet, sorteret og oparbejdet det affald, man putter på det danske marked. Og det er her en kollektivordning kommer ind, for vi kan påtage os det ansvar, det økonomiske, juridiske og praktiske ansvar, til en vis grad, på vegne af de danske virksomheder. Og så har vi den her bagatelgrænse, som vi ikke har dykket ned i dag. Sætter man mere end 8 tons emballage på det danske marked om året, jamen så er det faktisk, jeg vil ikke sige, det er et krav, men det, så skal du ligesom selv stå for at leve op til de her krav, og det der, altså, så bliver det næsten nødvendigt at leve op, altså at melde sig ind i en kollektivordning, for det er også os, der håndterer de miljøgraduerede bidrag, og det er svært at leve op til dem selv.
Det var nævnt jo mange ting, vi ikke har gennemgået i dag, men det er... Helt i orden. Kan du sige noget om, hvordan eller hvornår at vi forventer, at den her bekendtgørelse bliver klar? Umiddelbart nej. Vi havde fået at vide, at den skulle ramme medio november, men vi har ikke set den endnu. Yes. Så. Yes. Med tiden, der går, så tillader jeg mig at lukke den her. I forhold til de spørgsmål, vi ikke har nået at besvare, så prøver vi at samle op på det her. Vi sender måske en lille smule information ud på en mail efterfølgende, ligesom at vi holder et webinar igen i januar. Her vil fokus være på genbrugsemballages rolle. Så her vil vi prøve at tage nogle af de her eksempler op, hvor man snakker direkte om genbrug, og hvordan det kan håndteres. Jeg kan se, at der er mange af jer, der spørger til både pallerne. Nu havde vi prøvet at tage det med lidt på forhånd og sige, at der mangler stadig afklaring. Hvad med alle de andre genbrugsløsninger, der er derude? Hvad forventer vi? Og også noget i forhold til, jamen, hvad betyder det rent miljømæssigt, hvis man vælger eller vælger genbrugsemballager? Det bliver afholdt den 17. januar, og så holder vi et webinar mere igen den 28. februar, som handler om den her engangsemballage. Her tror jeg, at vi vil snakke mere om serviceemballage. Ja, så tak for i dag. Hvis der skulle være noget, eller man har andre kommentarer end det, I har haft mulighed for at skrive inde i chatten, eller i de her små spørgsmål, så kan man række ud til mig eller Mike. Så tak for i dag. Og hvis jeg må på en afsluttende note, hvis man har flere spørgsmål, eller flere spørgsmål til sit eget producentansvar, eller hvordan man skal leve op til det, så er man selvfølgelig velkommen til enten at bruge de links, Christine viste her, og tilmelde sig vores nyhedsbrev, men man kan altså ellers også tilmelde sig Vana, melde sig ind i Vana, og så hjælper vi vores medlemmer fremadrettet med producentansvaret. Så tak for i dag. Tak fordi I lyttede med.